er jo bange for, at det skal regne. Hej, hej! Laver du cykel? Ja, kan vi, jeg optager lige. Kan vi få det tilbud igen? Hvordan får du det så? Gjorde det? Ja, det gjorde det. Også slået. Et flot billede, vi var lidt bekymret om at komme med. Altså, vi er Ja! Et flot billede. Jo, med venstre side. Sådan der. Godt. Flot, piger! Dansk, så skal du sige dansk hygge. Dans? Nej, ikke noget med... Nej, dansk. Dansk hygge? Dansk hygge. Og altså... Hygge, det er jo et begreb, som man ikke kender i mange andre lande. Ja, det er rigtigt. At folk, når man skal definere hygge, det er jo ikke bare cozy. Det er jo ikke bare gemütlich. Det er jo... der er lidt mere end det. Ja. Det er noget med... Jamen, der er stemning, der er... man kan hygge på mange forskellige måder. Og det tror jeg, så derfor skal den ligge under noget dansk. Men det ved jeg ikke, om det findes. Det var rigtig dyrt. Ja, vi havde en opsparingskonto. Vi har været inde over udligningsreformer og alt muligt. Let's go, Indy! Let's go! Let's go, Emily! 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 Så husk vores aftaler. Kom så, Filip. Så skal du bare have. Yes! Vi kan på den! Skal jeg stå? Bare 2 arme. Jeg tror på, at det skulle 3. Er I færdige? Op med fanen, Alberte!